Så snart lastbilen kører ind på pladsen i Jyderup, begynder losningen af de store sten. Vejer de mindre end 12 tons, kan arbejdet klares ved hjælp af en 12-tons gaffeltruck. Stenene oplagres i første omgang i depoter rundt omkring på pladsen, inden de senere skal enten skæres i passende skiver med en wejer eller med bloksav. Nogle sten er dog så store, at de ikke kan håndteres af en gaffeltruck. De løftes så af lastbilen med en 20-tons portalkran. Først fastgøres et løfteåg til blokken. Siden løftes den så fri gennem tagåbningen på lastbilen, og på et system med skinner fører kranen nu den kæmpe granitblok frem til opmagasineringsstedet. Med en gaffeltruck køres granitblokkene senere frem til hallen, hvor de skal skæres i passende skiver på en kæmpe wejersav. Det foregår ved hjælp af en kraftig stålwejer med påmonterede diamantsegmenter, en lignende teknik, som da blokkene blev skåret i stenbruddet. Også her er vandkøling afgørende for, at wejeren ikke skal blive for varm. Det er et arbejde, der tager mange timer. Granitblokken skæres ikke helt igennem, de sidste par centimeter lades tilbage, så den stadig hænger sammen i et stort stykke. Inden skiven lastes på gaffeltrucken, hakkes den underste kant ren med hammer og mejsel. Når gaffeltrucken er kørt i stilling, kan skiven brækkes løs fra blokken med et brækjern og forsigtigt vippes ned på truckens gafler. Den kører så videre til midlertidig opmagasinering på pladsen. En alternativ metode til wejerskæring er skæring på den store blokrundsav. Når granitblokken er placeret under den kæmpemæssige savklinge, indstilles klingen først til skæring af den ønskede pladetykkelse. Som ved de øvrige processer er vandkølingen også her altafgørende for, at processen kan gennemføres. Savklingen sættes i omdrejninger og sænkes langsomt ned mod granitblokken. Det er et slidsomt arbejde at skære gennem den hårde sten. Det tager cirka en time at frigøre blot en enkelt kvadratmeter.